Du har nok hørt det før. For at kunne huske dine drømme, skal du skrive dem ned. Men hvad nu, hvis der ikke er noget at skrive ned? Og derfor starter det der med at kunne huske sine drømme et helt andet sted. Vi drømmer alle cirka 2 timer hver nat. Og derfor er det egentlig ikke korrekt at sige, jeg drømmer aldrig. Det vil være mere korrekt at sige, jeg kan aldrig huske mine drømme. Du kan gøre noget meget simpelt, nemlig for eksempel at sige til dig selv flere gange i løbet af dagen, og ideelt jo selvfølgelig lige inden du falder i søvn, jeg vil rigtig gerne huske mine drømme, når jeg vågner. Jeg vil rigtig gerne huske mine drømme, når jeg vågner. På engelsk siger man, when you snooze, you lose. Altså, trykker du på snooze-knappen, så er der noget, du går glip af. Jeg plejer omvendt at sige, when you snooze, you win. Og det handler jo altså rigtig meget om, at hvis du bliver liggende i den der lidt halvt sovende, halvt vågne tilstand om morgenen, så er du rigtig ofte lige midt i en drøm. Så prøv at blive liggende, i stedet for at styre ud af sengen. Når du kommer ud i naturen, kommer du oftest helt ned i gear. Du kommer i kontakt med, ja, det naturlige, og derfor også det naturlige i dig selv. Sidst men ikke mindst, så kan det gøre en kæmpe forskel, at du begynder at tænke over, hvorfor du drømmer det, du gør. Sådan lidt ud fra, selvom den her drøm måske virker mærkelig og langt ude i hampen, hvordan kan den så alligevel være relevant for det, der sker i mit liv lige nu?